Toyota Plus giver dig helt op til 3 års forlænget fabriksgaranti med uforudsete reparationsudgifter. Både hvis du allerede har en Toyota eller overvejer at købe en brugt. Få mere at vide om, hvordan du gør din Toyota til en plusbil, næste gang du skal til service. Eller hvis du leder efter en god brugt Toyota. Toyota Plus. Mange kilometer. Få bekymringer.